Altså, hvis man ser på forskellene på den skole, vi havde før udbygningen, så var det en skole, der helt klart reflekterede, at den blev bygget i en anden tid, i et produktionssamfund og ikke et informationssamfund. Så skolen var karakteriseret ved, at der var nogle lange gange, og langs de her lange gange, der lå der nogle produktionslokaler, så at sige, altså klasseværelser, hvor at vinduerne de sad så højt op, så det var umuligt for børnene at se ud. Og der synes jeg jo nok, at den nye skole den har fået nogle andre rammer, som lægger meget mere op til inspiration, til rum, hvor man kan fordybe sig, hvor man kan trække sig tilbage, hvor der er plads til forskellige aktiviteter, som imødekommer al den forskellighed, som børn de faktisk har. Så ja, der er meget, meget stor forskel på skolen før og efter. Hvis man skal se på, hvorfor det er en god idé at foretage en skoleudvikling, hvis den skole, man kommer fra, er en skole, som vi havde, der jo er over 100 år gammel, så er det fordi, at man bliver nødt til at forstå, at vi lever i en verden, hvor udviklingen den går så hurtigt, så det ikke nytter noget at køre på med mere af det samme. Det vigtigste for mig i det her projekt har været, at man har øjne for forskellighed. I forhold til mine børn betyder det, at jeg kan være sikrere på, at mine børn de bliver set som de mennesker, de er, og de ikke bliver kategoriseret efter henholdsvis en matematisk eller en sproglig intelligens, hvis nu det er sådan, at deres intelligens er mere social, er mere social karakter, og de derfor vil have styrker i fag som dansk og historie og den slags ting. Jeg synes jo ikke, vi eksperimenterer med vores børns skolegang. Der er tale om, at det her det er en udvikling, som ikke sker fra den ene dag til den anden. Vi har på ret kort tid fået nogle nye rammer at arbejde i. Men de mennesker, der er bag, altså personalet på skolen, er jo netop mennesker. Og de er ikke nyansatte alle sammen. Så derfor er de jo også inde i en proces og bærer en masse af deres kunde og dygtighed med sig, men tilpasser det i et nyt system, hvor man organiserer undervisningen anderledes, og hvor man har nogle andre rammer, hvor under forvisning eller hvor i at undervisningen kan foregå. Mit gode råd til andre forældre vil være, at de skal vide, hvad der foregår, og de skal vide, hvorfor det foregår. Og dermed bliver det ikke et godt råd til forældrene, men det bliver et godt råd til de mennesker, som skal planlægge den her proces. Fordi hvis man ved denne her proces, så er den ikke nødvendigvis dømt til fiasko, men den er dømt til en hel del hurdler og problemer undervejs, hvis ikke man tager højde for, at forældrene er en meget vigtig og måske lidt overset brik i det her. Nu sidder jeg jo selv som bestyrelsesformand og har oplevet, hvordan at jeg gang på gang har måttet samle nogle helt grundlæggende ting i forståelsen af, hvad den her skoleudvikling går ud på, op igen og igen. Og det er noget, som vi i bestyrelsen, men da i allerhøjeste grad lærerne på skolen, personalet på skolen, bruger alt for mange ressourcer på. Så der burde man i starten i langt, langt højere grad få forældrene spillet ind på banen og få dem til at give dem nogle værktøjer simpelthen, så de forstår på, hvilket grundlag det her det foregår.